Vi skal nu se, hvordan vi kan lægge materialet ind til eleverne. Vi opretter igen et indlæg. Jeg vil lægge en billedordbog, jeg har fundet, ind til eleverne. Så det skriver jeg i titlen, og ned i selve indlægget, der skal jeg så indsætte en mediefil. Så jeg klikker på det, når der hedder tilføje medier, og så vælger jeg filer fra min egen computer. Der ligger så nogle filer, jeg har fundet, nogle Word-filer. Dem piler jeg lige ned og finder, de ligger i en skolemappe og under noget tysk. Og jeg markerer så en fil, og når den er blevet uploadet, går jeg ned og vælger der, hvor der står indsæt i indlæg. Der kommer så et link ind til den fil, som er uploadet og ligger i skolebloggen. Jeg kan sætte flere ind. Jeg kan også vælge flere på en gang, så vi prøver lige igen. Den kunne ikke huske, hvor jeg var, sådan er det jo. Skole og tysk til skoleblogs. Jeg kan så markere ved at holde Shift eller Control nede. En 4 stykker, som vi åbner. De bliver så loadet op på én gang. Og jeg kan så ved at klikke på vis indsætte dem i indlægget en af gangen. Den første havde jeg vist fået sat ind, så vi tager den næste. Går ned på næste linje. Så går vi igen op. Nu er vi væk fra det, så vi må ind i indsætte medier, men så ligger de oppe i mediebiblioteket. Og jeg finder ud af, hvad jeg mangler at indsætte. Klikker vis og indsæt i indlæg. Skal vi lige have den sidste med. Der vil så ligge et indlæg med 4 links til billedordbøger til eleverne. Jeg skal over og have dem udgivet, og det skal selvfølgelig være under Bildwörterbücher. Så den hakker vi af og vælger udgive. Så lige gå op og se på bloggen og konstatere, at de nu er kommet frem. Og jeg skal klikke 2 gange på Bildwörterbücher og kan så åbne en af dem, der så skal over at åbnes i Word, fordi det var en Word-fil, jeg havde uploadet. Der kommer den, og den kan børnene så bruge, hvis det kunne hjælpe dem.